Den var 10 sekunder i 12. Det var nytårsaften, og Sofie stod med sine venner på Rådhuspladsen. Det var nytårsaften 2013-2014, og mig og en gruppe kammerater var taget ind på Rådhuspladsen for at fejre det nye år. Vi stod klar allerede ved en 11-tiden, og tiden fløj os afsted, og vi havde det rigtig sjovt. Ja, de havde det alle sjovt, men ikke alt ville gå som planlagt. Vi var alle en del beruset, og pludselig var klokken blevet 11:55. Jeg tog en flaske Moët frem og var klar til at springe den afsted. Sekunderne nærmede sig. Inden længe stod vi alle og talte ned fra 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Men ude i min omkrog så jeg en gruppe fyre, som kom tættere og tættere på med deres fyrværkeri. Men jeg tænkte ikke rigtig nærmere over det, og champagnen boblede ellers bare i mit blod. Nå, hun har fået sin menstruation. Sofie var blevet ramt af et kanonslag i baglåret. Jeg lagde først ikke mærke til smerten, men kiggede stedet chokeret rundt på de andre. Jeg tog mig om i baglår for at mærke, hvad der var sket, og ramte et dybt blodigt hul. Jeg tog chokeret hånden frem, og til min store forskrækkelse var der blod over det hele. Jeg kiggede med et forvirret blik rundt på mine venner, men der var ikke rigtig nogen af os, der var klar over, hvad der var sket. I Sofies store forskrækkelse vidste hun ikke, hvad hun skulle gøre, og troede, at hendes ben skulle amputeres. Sofie brød ud i tårer. Alt blev pludselig meget klaustrofobisk for Sofie. Folk samlede sig tættere, og Sofie og hendes veninder prøvede at slippe væk fra menneskemængden. Sofie og hendes veninder mistede hinanden, og Sofie løb alene ind på McDonald's. Ja, jeg kom ind på McDonald's og løb direkte hen til en medarbejder for at få hjælp. Det var en rigtig sød fyr, som stod bag kassen, og som fik mig hævet ind i deres baglokale. Mens vi stod der, fik min mobilforbindelse igen, og jeg fik ringet til mine veninder og fortalt dem, hvor jeg var. McDonald's-medarbejderen hjalp mig med at få fat på en ambulance, men det var sværere end forventet, da det var nytårsaften, så ja. Jeg fik forbinding på låret og gik derefter ud og fandt en politivogn, der var tæt på Rådhuspladsen. Her hjalp betjenten mig med at undersøge, hvor alvorlig skaden var. Efter at Sofie havde fået hjælp med sin forbinding, fik de ringet efter en taxa, som kørte dem til Hvidovre Hospital. Taxaturen forløb hurtigt, dog havde jeg en del humørsvingninger under køreturen. I det ene øjeblik græd jeg, og i det næste grinte jeg over hele situationen. Jeg fik straks udleveret en kørestol, som jeg kørte rundt i. Ventetiden var utrolig lang, men mine veninder og jeg mixede nogle drinks i ventelokalet for at få tiden til at gå lidt hurtigere. Efter et par timer kom jeg ind på operationsstuen, hvor der var en ung sygeplejerske og læge. Under syningen jokede jeg meget med dem og var meget snaksalig. Sofie var ikke helt klar over alvoren. Hun fik fjernet 21 glasskår og fik 19 sting i baglåret. Efter noget tid på operationsstuen blev lægen dog lidt irriteret på mig. Jeg blev ved med at sige, at jeg ville feste senere, men det mente han ikke var en god idé. Jeg bevægede mig desuden også lidt for meget, åbenbart. Jeg husker ikke rigtig mere, udover at jeg kom hjem et par timer senere og vågnede næste dag med en kæmpe forbinding omkring mit lår og en fundret mor, som ikke ville lukke mig ud i flere måneder.